Hvad så, skat? Kan du sige hej til kameraet? Sige lidt til det. Jeg har sovet i gæsteværelset i nat. Godmorgen, i øvrigt. Ja, jeg har sovet herinde i gæsteværelset, fordi at Billy, hun har hostet og hostet og hostet og hostet, og kunne simpelthen ikke få det op. Der var noget, der kridtede ned i halsen. Var der det, skal? Var der noget, der kridtede ned i halsen? Nej, jeg kunne bare. Ja. Så... Jeg kunne bare. Ja, så du hostede helt vildt, sådan så jeg slet ikke kunne sove. Din far, han kunne sagtens sove. Jeg kunne slet ikke sove. Så jeg endte med at gå i gæsteværelset, og så lå dig og far og puttede ind i sengen. Og så er det bare, at jeg er monster taknemmelig over, at vi overhovedet har i gæsteværelset. Ja, og vi har en... Det her, det er vores seng i gæsteværelset, og den er bare mega nice. Så det kan jeg så være glad for. Men jeg vil så også sige, det er ikke noget, jeg bare sådan altid gør, når det er det mindste. Men nu skal jeg altså svømme kval til VM om 6 dage. Så der er stille og rolig countdown. Og det betyder rigtig meget, at jeg får catchet op på min søvn. Så jeg er totalt tanket op, når jeg når til fredag i næste uge. Nå, det er søndag, og jeg har lige været til træning. Det gik mega godt. Der er nu 5 dage til trials, kval til VM begynder. Og det er mega spændende. Og jeg havde så som sagt en pissegod træning, hvor at alt bare klappede. Og her er min frokostdate. Hun er lige der. Hvad laver du? Hej! Hvor er du? Hvad laver du? Det finder lige en p-plads. Okay, jeg venter her. Ja. Sara har rigtig store problemer i livet. Ja, det der er, det er, at jeg nogle gange så glemmer i min hjerne. Så kom jeg til at ringe til USA i en time. Og det gjorde jeg så bare ved at ringe normalt. Jeg tror, at FaceTime, ikke FaceTime, men FaceTime audio. Det gjorde jeg så ikke, og det blev så 600 kroner, så lad være med det. Børn. Og nu har jeg wifi. Og lige nu er vi ude at spise frokost på noget, der hedder... My Pokey. My Pokey? Ja. Det er dejligt. Men det er fordi, vi har været til træning. Vi var til træning, og det gik rigtig godt. Vi så var hurtigt. Og i dag, som jeg også sagde før, det var, at der er 5 dage tilbage til kval. Det er ret sindssygt. Det er ret sindssygt at tænke på at svømme kval om 5 dage. Tror du, Medina er gravid? Emneskift. Det kan godt være, at Medina er gravid, måske. Hvem ved? Hun er i hvert fald blevet forlovet. Det kan, ja. det kan være det derfor, at de er blevet forlovet. Det kunne godt være derfor. Stor konspirationsteori. Ej, det er ret fint sådan op med den her lille vans. Ja. Godmorgen. Say good morning. Good morning. Så er vi på vej til træning. I dag var meningen, at jeg ville have jer med rundt fra begyndelsen af. Men vi vågnede lige lidt sent. Så lige pludselig så havde vi travlt. Og Billy skulle lige over i vuggestue og sådan nogle ting. Så vi har afleveret Billy i vuggestue og sådan nogle ting. Så nu sidder vi i bilen på vej til træning. Og det er mandag morgen, og i dag der er der 4 dage til, at kval til VM begynder. Så det kan godt mærkes. Det er helt sikkert. Hola. Little message from the coach. Another 4 days, I think, until she starts racing. She's looking pretty good. Did a little speed set on Sunday, which she did really, really well at, but we're not complete yet. You know, we still got a few things in these last few days to work on. Turns, still trying to get the hip alignment on start and stuff, but otherwise, we are on fire. Nå, så skal jeg lige ind og have lavet mine vipper og mine negle.
jeg tænkte, at jeg lige ville tage med, så I kunne se, hvor det er, jeg får det lavet henne. Og det er så her. Det er så herinde, at jeg får lavet lækre negle og vipper og alt muligt. Lige nu der er der ingen. Så jeg har det helt for mig selv. Her skal jeg ligge. Og stedet her hedder Ticket to Beauty. Nu sidder jeg ved Butcher's Lab og er på vej ind til styrketræning. Og ja, al filmning, det foregår her i min skønne Nissan Qashqai. Som ikke er sponsoreret, nej. Ja, jeg skal til styrke nu, og jeg er monster træt. Altså, jeg ligner seriøst en hankat. Men, kæft, mine øjne, de er helt små. Men altså, mamma her, hun er sgu træt. Ja, men det får vi at se derinde. I know that they watching me, trying to figure me out. Like, what's my life like? Am I committed to vow? Perception is relying on what you trained your sight like. So what you see is whatever gets permitted by your eyes, right? I'm guessing that it's okay if they follow me, as long as they know that the praise is never known to me. No, not to be condescending, my philosophy is all that's represented should never become the god of me. Hope become the kind, so that's kind of me. But to begin with, what's your mind for the kind of in the concept? Why you sit at the feet of beneath this monolithic object? Not painted in the image of God, but chiseled in the image of flaw. Sin is spitting redemption presented under a continual clause. Covenant of the brothers pulling out the rug from under you all. Standing on solid ground, mud can't hold a structure for long. Let me ask what you're building on, corruption or the world of y'all? Constructed a constellation, the curse of universal wordsmith. In 6 days I stand in awe on the seventh fallen worship. Captured by the Sabbath as I chill with the Nazarene. And I'm prone for the madness to catch his golden hands open as they scream. It's right as we walk through this land. All we can feel is sand. Vi er færdige med styrke, og det var seriøst så fucking hårdt. Jeg er fuldstændig ramt lige nu. Det var så hårdt. Jeg har så ondt i mine lunger for at trække vejret så tungt og så dybt. Altså, det var i dag var der kun sådan cardio. Og netop fordi jeg skal svømme stævne her på fredag, så det skulle ikke være så styrkerelateret, så jeg gik faktisk ind med den opfattelse og følelse af, at det skulle være sådan lidt let i dag. Det blev det så ikke. Det kan jeg vist roligt sige, at det ikke blev. Så ja. Nu skal jeg hjem. Og så skal Marco have bilen. Fordi at han skal på arbejde til træning. Og sådan der. Og så skal jeg lige have et bad, og så skal jeg over hente Billy i vuggestuen. Så jeg havde også egentlig troet, at jeg skulle have en stille og rolig dag i dag, hvor jeg rent faktisk fik tid til at... Ja, jeg havde regnet med, at jeg ville få en dag, hvor jeg havde tid til at slappe af. Måske få en lur. Det når jeg så ikke at få. Måske i morgen. Jeg er
simpelthen døden nær. Jeg har haft verdens hårdeste eftermiddag. Jeg trænede sindssygt hårdt i dag, og så skulle jeg hente Billy fra vuggestue, og hun var bare som en 15 måneder bedre. Hun var som en 15 måneder. Jeg kan ikke engang sige det. Hun var som en 15 måneder gammel baby nu kan være. Sindssygt needy. Simpelthen bare græd hele tiden og ville ikke spise og græd, og så var hun alligevel sulten, og så spiste hun lidt, og så spyttede hun det ud, fordi hun ikke ville have det, og så græd hun, fordi at jeg tog det væk fra hende, og så gav hende tilbage, og så begyndte hun at spise lidt, og så spyttede ud og græd, og ej, det var, Og Marco har været på arbejde, så jeg var stået med det hele selv, og jeg har så ondt i mine arme og i min krop, at jeg næsten ikke kan, altså, ikke, jeg kan ikke bære hende, og jeg kan ikke, jeg kan ikke bære hende hele tiden, altså. Det er bare virkelig en af de der dage. Og jeg vil rigtig gerne have noget mere overskud. Der er 4 dage. Ingen gang nu. 3,5 dage til, at trials kval til VM begynder. Og det er på fredag, det er mandag i dag, og på fredag skal jeg stå knivskarpt. Så det nytter ikke noget, at jeg er så smadret, og men altså. Jeg tror, at jeg skal sove i gæsteværelset i nat, fordi jeg skal have en fuld nats søvn. Den breaker jeg lige til Marco, når han kommer hjem, ikke?